men det, det er, hvad det hedder, det ja, det ved jeg ikke. Ja. Det er jo ikke, at det er på tænen. Ja, det er jo ikke, at det er på tænen. Ja, det er jo ikke, at det er på tænen. Ja, det er jo ikke, at det er på tænen. Ja, det er jo ikke, at det er på tænen.